Er du ready, Eddie? What the fuck? Er du ready? Ja, ja. Ready, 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 ready! Ja! Jeg trykkede vote to start, så sagde den not ready. Oh, hvad sker der for det? Loading, please wait. Det gør jeg her. Og den der, keep! Oh. Hej, han kommer væk. Hvem fanden er det nu med skifter? Man, vi skal vel have noget lastbil eller et eller andet. Holy, Change truck. Ja. Jeg skal have, jeg skal over i benzin. Uninstall beacon seal. Jeg skal have to gange benzin. Vi skal vel også, vi skal vel også have noget, noget af, hvad nu det hedder, noget af garage eller andet. Er det, ja, det skal vi. Det er måske, det var ikke den der knap. Det var heller ikke den der. Det er det detalje, og du kan da godt tage. Holy shit! Ja, hold da kæft, det kort, vi har ændret lidt placering. Fed, hold kæft. Når man dytter, så deepen ved siden af, den vipper bare fuldstændig. Okay. Det her er fucking pis her, ikke? Jeg skal vist lige skrue lidt ned for lyd. Den var da gevaldig høj. Der er blevet mange ting op i autotængerne her, man. Det er helt tosset. Settings were modified. Cancel without saving. No! Apply! Jeg tager sådan, det kan jeg ikke, jeg skal lige den der trauter her, der. Det kan jeg ikke med den, jeg skal have noget garage over her. Det var ikke den knap der, det var heller ikke den, der! Nå, nu kan man sidde op på taget, Hold kæft, man, jeg skal lige ud og have skruet ned for det spil en gang til. Det var da utroligt, hvor gevaldigt højt det kan være. Så er det forkert, jeg skruer ned for det. Den der parking brake der, det kan være, det hjælper. Virkelig dygtig. Op i gear her. Anden gear frem her. Kom frisk. Og nu håber jeg, der er lyd og... hvor fanden er det? Jeg overlever. Nu blev lyden kraftedet med lav. Var det ikke det, der var mening? Måske. Ej, jeg vil nok gerne kunne høre det. Bare lidt. Sådan da. Nu er vi vist klar. Det var kort. Det var flytte kamera. Det her, det er en... det er kig rundt. Fed. Fed. Man kan ligefrem se, hvad den hedder, kardangeaksen, den bevæger sig ned nu. Ja, de har opgraderet helt vildt med det her. Plus rettet er også blevet meget bedre til det nu her. De mangler bare lidt den detalje. Du kan godt nok trække på den forreste bagaksel. Der går bare ikke i nogen aksel ned til, der begynder at trække den. Nej, nej, det... Kom on, mand. Gearstang. Derned. Hallo. Se, det er fordelen. Fordi ja, at de har jo optimiseret. Jeg bruger jo mine H-skifter nu, jo. Det gør jeg også. Jamen, det er ikke, hvor mit horn er. Og flyver og pipper. Du kan også lukke for at lys. Jeg ved ikke lige, hvordan, men jeg kan. Og nu skal jeg lige ned i gear her. Jeg skal altså lige, inden vi kører via her, jeg skal lige se, hvor fanden vi skal hen af. Fordi at vi skal opad til benzin, for der er ikke benzin på noget af alt det lort her. Nope. Det er en dum noget med, at jeg bare lige kan... Den vej, vi er på vej, det er faktisk den dumme vej. Vi skal tilbage igen, og så til højre. Ja, det gør vi bare. Sådan der! Rescue! Så hvis jeg laver sådan en rute, kan I så se den? Det ved jeg faktisk ikke. Parking brake. Vi skal have noget diff lock her. Kom nu af vej for helvede, Fido. Nå! Vi kan vist godt skrue lidt højere op for lyd. Hold. Hold da. Op, Biggi. Tredje og fremad. Kom frisk. Nej, vi kan ikke se din rute.
Kør nu, Foss. Jeg er kørt. Jamen, det er min lastbil, der ikke gider at køre nu. Pas lige over pinden herinde. Det kan godt være lidt vildt at sætte fast i. Men jeg er glad ved at rette og speede. Er I med? Ja da. Ja, sådan semi. Ja, det er jo sådan, som det plejer at være i Obas for fanden. Ja, ja. Jeg skal lige have noget sko her. Speede i bunden, så må den køre sig selv, og så æder vi nogle sko. Du ved, de der tysker vingummi der, det er fandme godt. Nå, ja. Åh, oh, crap! Yes, sir! First man down! Nej! Jo! Det var fandme hurtigt. Kør nu for helvede, du jamen, fylder dig det hele! Jamen, jeg for helvede! Prøv at skubbe mig! Jeg har prøvet. Så giv dig noget i ånden af! Hjælper ikke! Jo, jo, kommer lidt. Kører du med ret og pedaler? Ja. Hold da vær med at give fuld gas. Det var da lige godt grov med dig, Knight. Jeg troede, du vidste, der var ikke andet problemer med mig. All wheels, diff lock, så skal du nok, hvis du har en stor bil her. Det har jeg på, men det hjælper ikke rigtigt. Skal jeg komme tilbage og hente? Nej, jeg er fri. Så lykkes det. Kræft, det må lade være med at køre over den største gren, der ligger på vej, jo. Ja, så han siger, der er jo lige glad med, hvad der ligger ja, på. Ja, han gør det. Jeg har snart allerede taget en kvart del af det, jeg har. Jeg er næsten på 150. All wheels skal man også fra, for det er bare sluger. Fuld gas, bare derudad. Ah, hold op! Husk at dreje. Gør jeg også. Har du mere jubes? Jamen, jeg holder lidt øje med akkorden gang imellem. Ja, det gør jeg ikke. Jeg nåede hen til pilen, hvor den viste, så nåede jeg ikke rigtig længere. Hvor? Måske lige holde øje her. Problemet er, hvis du sætter firehjulstræk til, så suger det bare af tank. Ja, det gør. Helt vildt, så hvis du kan køre uden, så er det bedre. Ja. Og den her, den sluger rigtig godt. Jeg er allerede nede på 130 liter. Nej, 135. Nej, 175. Åh! Den sluger bare godt til. Skal der en satan gale, men lige han over Jesus her. Ja, Jesus! Ja, fandme bare han over Rebecca. Og lave lige dem. Der skal bare sømme det bund. Oj! Hvad har hun nu gjort dig? Hvem? Rebecca. Hun så ikke dig med på ferie. Nej, fjappe. Hun advarte dig for sent. Endnu en, der har noget imod kvinder. Ej, egentlig ikke. Øj, drej dig for helvede, dit store skrummel. Og der kommer et træ. Hvor længe har dig og kone egentlig været sammen? Tre år lidt. Har jeg ikke opdaget. For helvede! Hvor fanden er jeg egentlig, hvor vej hen er her? Hvad med at kigge telefonen samtidig? Det går bare galt. Jeg tror, vi er kommet for langt. Jeg tror, vej den drejede lidt længere op eller sådan noget. Næ. Vi er kørt af vej. Kan vi komme tilbage igennem? Vi prøver at køre udenom. Åh ja. Flat da, Tutti! Åh, drej da for helvede, dit godt skrummel, mand. Jeg er næsten nede på 120 liter. Jeg er nede på 115. Klager du? Åh! Flat da da lige, jeg prøver at dreje her, ikke? Åh, fandme bare steg, lille banditas. Jeg prøver at køre op ad den bark her. Hvad fanden kommer han fra? Er han Vendelbo, eller hvad? Op ad den bark her. Han er midtjy. Ja, det kan jeg fandme godt høre. Der er sgu ikke beslure forskel. Nej, det er det faktisk ikke. Der er bare lidt mere accent over de Vendelboer der, så er de kraftedeme med nogle egoister, så det gør noget. Det er midtjyder til at snakke med, men de der Vendelboer der, de er fandme så arrogant. Ja. Fuldstændig. Det er ligesom en sønderjyder. Åh, undskyld! Hold da kæt. Jamen, det er faktisk rigtigt. Men vi har så noget her, de. Ja. Altså, hvis I følger stranden rundt, så kommer der vist nok en vej. Altså, jeg er lige ved at overhale dig der. Der kommer du der lige indenom. Hva? Jeg er sådan lidt i tvivl. Jeg kører lige i røv af dig nu næsten. Og jeg ved ikke om, hvordan... jeg tog den udenom, så... Ja, men jeg tog den over vej. Flot, der tog det! Så op i anden, og så ellers bare jaguar dig. Åh, det kan han ikke, det kan han ikke, Niki. Åh!
Ja. Man har lys over her. Nej, det bruger sikkert også for meget benzin. Nej, jeg skal blive over vej. Hvor er nogen, der ved, hvor vi skal hen? Nej. Okay. Det er længe siden, jeg spillede det map her, så jeg kan ikke håbe. Jeg har aldrig gennemført det map her. Jeg tror, jeg gik i gang, og så brugte jeg fandme en time på at nå op til tankstationen. Og det lykkes mig at komme op til tankstationen, før de lavede opdateringer. Det ligger sådan ned i et dejligt hul. Og så drej der for helvede de store skrummel. Altså, der ville Jeep have været møg bære. Den drejer møg bære. Du skal bare slå differentialet fra, så... og spiller. Så skal den nok dreje. Hvor drejt du er anden egentlig? Jeg drejer lige op over bakketop. Til venstre? Ja. Ja, jeg kan lige se dig. Fuldt bare vej. Den kører bare ikke rigtigt. Altså, du får ikke rigtig fart over, hvis du ikke har diff-lock, det er jo... Nej. Så kommer vi snart derhen. Jeg glæder mig til, for jeg er kun 55 liter tilbage. Jeg er på 92. Det er så. Jamen, også fordi jeg ikke rigtig... Skal jeg så flytte mig, eller hvad? Eller skal bare køre over og finde? Du kører bare over og finde den. Jeg følger bare et af dig. Jamen, du kan se den herfra. Så kommer sønderjyden op i dig, Tobias. Man kan godt høre, du kom ud af Arbe. Mhm. Det er Uarbi. Arbis. Ja, Uarbi. Hvordan man går i dig. Ja, det er sådan fint. Vi snakker jo kun sønderjysk ud og arbejde med, eller mindre. Ved du hvad, det er kraftigt også sønderjysk, som det bliver det derude. Hvordan tanker du så i grunden? Hej, bror. Du kører bare derind. Stop og vær med. Op i gear. Hvad så, skat, mis? Jeg prøver mig ikke om, du kører så langt ned i jorden, Tobias. Ja, lige møg. Ja, fordi han har lidt vægt, dog. Så, nu er jeg herinde. Hvad skal jeg så? Bare holde stille i pole. Det sker der da ikke aldrig en ski ved. Jo, jeg skal bare slippe koblet. Kan jeg komme rundt på en eller anden fasong? Vi prøver. Op over bakke og sten og hele skige. Bare rundt. Diff-lock er, så drejer vi lige det. Diff-lock over igen, så kan vi styre. Men der er asfaltvej lige efter. Lex. Oh! Det er bare, vi skal... Diff-lock for the win, skal jeg da lige fortælle dig. Og noget andet på 70 liter. Jeg har 500. Jeg skal bare lige have tanke. Og bare frem af lille bil. Hvor spiller vi? Åh, 100 liter. Skal du bare have det hele af, så skal den ellers bare have lov til at få fat. Oj! Du kan også køre halv silens i dem her. Kræftet med en diesel sluger den her. Ej, den har kun 3 gear. Jeg har ikke engang fået den op i anden. Sådan der, så jeg ligger og kører i tredje lige nu. Men jeg har ikke mere end tredje. Min den? Ej. Hvad fanden laver du? Ej, jeg skal lige starte lastbil igen, jo. Ej, der er en cloaking, den tager jeg. Op i fart og på med det hele, og så ellers bare derud af. Jeg skal satme lort at få det sluget af. Træ! Nå. Bakgear. Den er fandme ikke glad for det høje gear, da. Nå, hvis du har manuel gearkassekobling og sådan, så kan du godt. Jeg har sagt, at man skal prøve ret. Øj, det kører bare det her. Så er der cloaking. Hvis jeg kan komme derover. Der er nok nogle vilde sten, dem her. Sådan der. Nøj. Det ser giftigt ud, det der. Med over stregen. Nå, Kordo. Jeg skal lige se, hvor fanden vi er. Hold kæft, der er meget cloaking heroppe. Hvad sker der? Åh, er det ikke den bedste lastbil af Malte holder derovre, synes jeg. Jeg kan mindst noget om det er. Altså, jeg synes... Det er dem, der har det bedste af det der med at stadigvæk være terrængående og... Det er den, der holder lige herovre. Og så stadigvæk også kunne dreje og køre og ikke sætte for meget fast ligesom typen. Det er dem, der holder lige her. Ja, ikke? Jo. Hvor skal vi hen af nu? Vi skal jo... Altså, de sluger jo en fandens masse benzin, den her. Altså, jeg synes, man kan mindst... Jo, det ikke, er helt noget... oppe i den... Nej. Vi er aller nordligst næsten. Ja. Grav mig lige lidt ned her. Om. Ja, du kan flytte. Vi skal faktisk bare følge af vand. Jamen, det tror jeg ikke, det er så sundt at gøre det.
Ja, vi skal jo den vej. Ah! Vi skal da have nogle af de cloakings her, så vi kan se, hvad vi laver. Hov. Okay, gør det så. Står du i gang. Træ, eller hvad? Det har vi ikke brændstof til. Og jeg har 459 liter. Jeg burde så nok have min egen brændstoftank med her, men vi har ikke nogen garage lige nær her. Åh, drej da for helvede, dit store skrummel. Kan vi den vej der, hvor er du smut over? Nej, jeg er bare på vej ind over det hele her. Hvor vej skal jeg så? Den her vej. Altså, du skal med noget træ hen til noget træ, eller? Yes. Du skal hen til savværk. Ja, jeg kører bare med Nordfast. Du skal hen til savfirma. Du skal i hvert fald ikke med mig, fordi jeg er lige i gang med at finde noget cloaking, så. Åh, den der hjulspænder fremad, eller? Så kører det. Hold kæft, den oser, den her. Jeg tror fandme, jeg skal have en partikelfilter over, eller sådan noget. Ja, det nytter ikke noget alligevel. Det bliver bare stoppet til med det samme. Ja, det tror jeg sgu. Hvis det ikke er værre. Så I er på vej over til Objective der, eller hvad? Ja, prøv. Okay. Og der er kun den ene garage. Ja, men faktisk der er to et eller andet sted her. God damn it! Ja, så skal den ligge ned under noget af det cloaking der. Jeg begynder at lave cloaking ned til den der lomber der. Der er vist en fuel lige undervejs også, den tager vi i dag. Sådan der. Nå, du kører bare tværs ind over det hele, kan jeg se. Ja, du skal have fuld smadret op. Alt, hvad den overhovedet kan få. Jamen, jeg har bare vundet. Nå, I om i det der bløde lort der. Yep. Det er da ild. Jeg kan bare ikke gå op over vej igen her. Ej, det er godt vel svært. Nå, bakker vi, lille ven. Fuld smadret. Ja. Jamen, jeg havde ikke lige fået sat firehjulstræk og alt det pis der til. Ja, jeg synes så, jeg sad ret hurtigt fast i de grene og sådan noget. Jeg bryder mig ikke om vejen den ender her. Åh! Oh, jo, det er rigtigt nok. Vi skal den her vej. Jeg bryder mig ikke om, at vejen den ender her. Åh, oh, det er rigtigt nok vildt vej, mand. Er du frisk på badetur? Jeg har glemt det badetøj. Nå, så er det bare ærgerligt. Du bliver våd alligevel. Jeg er fløjen. Moin, moin, moin. Moin, vi er fløjen. Oj, 22 dammes. Nej, jeg er sejl. Så, åh ja, nej, kom frisk. Øj, den os. Det er helt vanvittigt. Der er en cloaking mere derovre. Kan du overtage den, Tobias? Nej, nej, jeg skal lige have gang i lastbil her. Om jeg er på vej hen til den, så... Hvor han? Den herop? Jamen, hvis I ikke vil, så tager jeg bare benzin i stedet for. Så kan I lige tage den. Dangerous water level. Ej. Den når du sgu alligevel ikke ned til endnu. Hvorfor har jeg 80 skade? Jeg har 27. Og det er nok også fordi jeg kørte ind i nogle ting. Kommer jeg overhovedet frem, eller hold? Jeg holder sgu det. Kan jeg komme over det der? Det vil jeg give noget. Nej, der skal køre. Fældetræ. Kører jeg? Ja. Jeg tager da i hvert fald vand ind. Øj, 100 damage, mand. Nej. Jo, du kører. Lav gear, fuld spærre, så spiller. Det gør det ikke her, da. Det går sgu for meget opad. Holder jeg ikke stille nu? Nej, jeg rykker dem her i bakken. Hold da kæft, mand, tog du. Tager du skade af at køre derud? Køre ud i vandet, hva'? Hold da kæft, så er jeg vist ramt af spor der, for jeg tager da i hvert fald vand ind. Du skal bare se der, hvor vandet det bliver lyst. Herover begyndte jeg at tage skade, det var så også fordi, det var røvdybt herovre. Det var dumt, det jeg lige gjorde der. Hold kæft, noget blød i samme spor som bjerg, det her. Altså, jeg troede et bjerg, det var lavet sten. Kommer jeg overhovedet fremad? Ja. Det ser ikke sådan ud, i hvert fald. Jamen, det gør du. Jeg kan se, hvordan du graver hen over vandet. Hvad knejde? Var et bjerg, det var lavet af sten eller sådan noget? Du skal lige, når du bliver ledig, Tobias, så skal du lige holde stille, for jeg skal op igen her. Ja, jamen, hvis du bare bakker, så kan jeg lige smutte forbi her. Snille. Du skal krabbe dem. Selv et snor og lastbil lige blaffer. Har fandme tryk over, da. Op og have fat i nav, der ikke er så blød. Det er fordi, de ikke er spændt. Kan jeg køre over? Det er for dårligt, de ikke er da. Jamen nu er jeg så her, nu er jeg... Det var sgu da en chat. Altså nu er jeg lidt lost. Hvor skal vi hen? Kig over kort. Så drejer vi fandme. Kom så, lille ven. Op ad bakke. Så vi fortsætter simpelthen bare. Kør nu! Ja, send et gas. Grav for satan. Du kører bare. Ja. Tony Bunde. Og kører vi. Og kigger lige Facebook. Motor, lygter, blomst. Passer rigtig ind i slageren. Så får du et par gule vanter i valgfri farve. Ja, et par gule arbejdshandsker i valgfri farve.
At jeg overhovedet kommer op her, det er mig et under. Det gør jeg så heller ikke rigtigt. Kan vi sætte håndanker til? Så noget med, hvis vi trykker V, så kan vi trykke over den der, og så over den der, og så hvad fanden er det, jeg skal trykke over for at trække en? Z eller X? F. Okay. Lav lige møg, ja. Hæftige horn, dem her egentlig, når grejste lægger sig ned. Mm. Er du så drejig for os? Abaka. Jeg fik lige jul helt op i lag, det er da. Kan du så finde det frem og ikke ondt? Hallo? Gift nu, Gia. Sådan lige, så. Fulde høvl. Kom så, lille ven. Så må du grave lidt. Yes. Regn er for satan, Bobby. Softball bare fremad. Kom så, opad lille ven, opad, opad. Nu sakker der noget bagud nu først. Ja, men jeg skulle lige kigge telefonen hurtigt. Jeg skulle lige kigge Facebook, ikke også, altså, helt ærligt. Det må du da kunne forstå. Jeg kommer da aldrig op her, mand. Og bakker vi. Jeg tror, jeg sætter fast. Yay. Kom du derud? Ja, jeg har afleveret. Så drej da. Det er ikke noget, de gør i de her maskiner. Oh. Så. Op ad, lille ven. Kom nu. Det bliver snart mørk. Yes, mand. Det skulle du lige have set, det der, Tobias. Det er åbenbart player 3, eller hvad? Ej, nej! Nå. Ja, nu faktisk, hvor er du egentlig på vej hen? Du tager simpelthen ind igennem smadret. Fatter du for fanden? Jeg giver dig et snak. Okay. Det var ikke dig. Det er en, der har ringt til mig. Det er fandme tredje gang, fjerde gang, altså den inden endnu. Ja, Kjell, lægger du bare at køre rundt, eller hva'? Ja, jeg prøvede at komme op over bjerget, men det lykkedes ikke. Nå. Men der, har I taget den der cloaking der? Ja, ja. Okay, så jeg skal simpelthen rundt om. Det kan jeg godt se. Fanden er du henne, Tobias? Jeg holder op i lomper, ja. Eller objekt. Det er egentlig rigtigt nok. Jeg drejer for tidligt. Ja. Nej, fuck det. Så er vi også bare til at indgå det. Øj, den sprager, mand. Er du da sindssygt, det er blød, det lort her. Det var da helt vildt. Op. Øj, nej, ikke de sten der. Kæft, hvor vil det egentlig være sjovt. Se, hvad kælder han laver. Ja. Når først du har været op ad bjerget, du ved, og du skal ned af igen. Så rammer du ned i en kløft, og så er der de der kæmpe store sten, du helst ikke skal gerne henover. Og når du så kommer ned af med fart, så kan du ikke rigtig styre noget som helst, så må du jo køre henover lortet. Mm. Ej, der er en vej, eller noget, der ligner. Sådan der. Vi skal vist have noget lys, jo. Jeg
Hvad? Skal jeg ned og hjælpe dig nu først? Nej! De stille! Vi vil ikke høre på det! Kan selv. Vel selv. Gør selv. Hvor fint havde en tendens med, at den gerne ville kravle ned i de gamle huller. Ja, det flok koster sgu da ikke en ski. Næh. Det gør jeg fire hjælpstræng. Det skal jeg da lov for. Og jeg skal fandme også lov dig for, at du kommer op i fart, hvis du ikke har det. Bare defflok, og så all-wheel-pille der. Nå, her skal du i hvert fald ikke køre all-spids, for der har jeg pløjet rimelig godt op. Jamen, jeg er på vej ned til dig, så kan jeg trække dig op. Nej, jo. Jeg skal dig! Jo, nej, du kører 2 meter, så sidder du der igen, jo. Og i op ad bakken, så skal du fandme lige her. Du er jo lige der. Prøv lige at se, så. Gå nu væk med dig! Jeg vil ikke have dig! Så vender jeg lige lidt om her, så kan jeg lige køre ind over her, så kan du lige... Sæt et spil i, og så... Bare lige her, og bare lige her. Jeg synes, det lyder for fortroligende nemt. Lige om lidt sidder du også fast, det ved du godt, jo. Du kan prøve at køre derned. Hvad? Der var altså... Nå, det er kun smadret. Jeg tror, du kørte i et træ også. Kan vide, hvad jeg egentlig laver her? Hvad er dit kører problem, nogen vej? Dude? Kan jeg... Kan du så få drejet, mand? Hvad er det der for en 10-punktsvending, du prøver at lave dig der? Det hedder 3-punktsvending, om jeg må bede. Ej, ikke lige det der. Det ser fandme da nærmest ud til en 10-punktsvending. Ved du hvad, skal du handle os i løgne? Du kommer bare. Det er en fyrre sport, hold nu kæft. Oj, shit, det er du her. Det er du. Ja, hele kabys, den forsvandt. Jamen, jeg er dog lige ved at parkere. Sådan der, jeg fik lige en achievement, der hedder diaper. Oh, for satan, så fik jeg lige 44 skade bare for at køre ind i ingenting. Nej, ikke de store sten der. Og så skal vi lige udenom det der træ og rundt om en sten uden at sætte fast i dem. Kan vi det? Nej, det kan vi ikke. Så må vi henover. Yay! Det var fandme nemme. 22 minutter tog det. Var det det? 26? Ja. Det var da fæsen. Og jeg vil så tage alt det andet, der er fedt. Nej, der er en garage mere. Ja, jeg finder resten af mappet. Så! Det var en flot parkering, du har lavet der. Flut når der er en pissten der, for helvede da. Jamen du kan ikke bakke op i båden, jeg har prøvet det. Jeg er sådan set ligeglad med båden. Du skal bare op i den. Nu kom jeg forkert vej rundt om de træer der. Nå, jeg skubber dig faktisk. Det er pistræer. Hvem fanden har parkaleret dem midt i det hele? Sådan der, sådan væk. Så skal vi det jo. Drej over ret, træd på speeder. Det er ligesom køre radiobil, det er. Træd på speederen, drej på rettet. Nu kommer jeg snart til at sidde. Hvad fanden er det for? Klemme et eller andet sted her, gør ikke det? Hvad fanden er det for et misforsøg på en parring, altså? Det lyder spændende deroppe ved jer. Det er bare en del, som prøver at parre min lastbil. Ja. Vent. What the fuck? Lad være. Du forsvandt, du er væk. Du holder oven i mig. Nej, du er væk. Lad være. For helvede, dude. Der kom du. Dude. Hvorfor ligger du det? Hvad ligger du der for? Er ikke nogen af jer, der har en stor motorsav eller et eller andet? Jeg vil lige prøve at se, om vi kan få vippe dig om igen. Ja, tak. Nå. Engine stalled. Jamen fuck, har også lavet træ lige der. Hvad skal vi lige gøre igen? Kom nu. Nå. Kan du så tage imod, mand? Nej, tak. Prøv lige at høre ham, mand. Sat med vist en dominant scene der, hva? Kan du så tage imod? Nej, jeg vil hellere give. Nå. Det var sgu lige klar i, hvad der sidder over enden af det der ravgaffel, eller hvad? Det er lidt nasty, det vi kom ind på, hva'? Ja, det bad du sgu da selv om med den parringssession, der du havde gang i lige før. Han trænger bare. Ja, det gør han. Gider du lade være? Hold kæft, det hul, jeg har fået lavet mig her. Du er meget pågående lige nu. Altså, er der noget, du gerne vil have? Jamen, så tror jeg, noget, du gerne vil snakke om, Jubas. Så stopper vi da bare her, hvis det skal være sådan. Må du gerne prøve at se, om du kan hoppe op på mig?
Bare for at få et billede af det. Vi stopper bare her.